Minecraft har nogle pænt sindssyge bosser. Prøv at se den her massemand. En Ultima Iron Golem Titan med sindssygt meget liv. Den spawner sindssyge ting og kan smadre din verden fuldstændig sønder og sammen. Og nu kommer der en flyvende Iron Ingot. Det er den bassemand, vi skal kigge på i dag. Men husk her på Alien Gamings kanal, der kan man altså blive dagens mega max klar alien-fan. Og det eneste du skal gøre, det er, at du skal like videoen, du skal skrive en kommentar og subscribe til kanalen. For så kan det være, at det er dit navn, der kommer frem på en af mine videoer. Ah yeah. Er du klar, venner? Fordi nu skal vi altså i gang med se, om vi kan få fingrene i sådan en Iron Golem Titan boss. Som altid starter vi vores video med at samle noget træ. For uden noget træ, så kommer vi altså ikke særlig langt. Og træ, det bliver jo hurtigt til basale redskaber, som vi har fået. Så det er bare super fint. Hvad der til gengæld ikke er super fint, det er, at det ligner, at vi er spawnet på en øde ø. Og venner, det ligner altså ikke verdens bedste start på den her video. Hørte I det? Det lyder som om, at der slår et torden ned for en skyfri himmel. Oh my god. En ting vil jeg sige, og det er, i denne video skal vi selvfølgelig se Iron Golem Titan Bossen. Og husk at like videoen, hvis du er mega hype på, at vi skal se den. Det betyder også, kan vi ikke finde den i verden, så er den fuldstændig spawnende. Eller kan vi ikke finde den i verden, hvor den spawner, så bliver vi nødt til at gå i kreativ og spawne den frem. Fordi vi skal se den, og vi skal prøve at kæmpe lidt imod den. Okay, lyn. Jeg skal nok flække nogle flere træer, bare rolig. Okay, vi skal simpelthen væk fra den her ø, fordi der er jo ikke skyggen af mad på den her ø. Okay, men vores tid, den er jo altså ikke til fjol, venner, så derfor bliver vi også nødt til at se, om vi kan komme et sted hen, hvor vi kan få noget mad, og vi kan få nogle basale ressourcer, som lidt iron armor. Jeg tror ikke, det kommer til at hjælpe os særlig meget, hvis vi skulle løbe ind i den her fuldstændig OP Iron Golem Titan Boss. Men venner, vi har lov at håbe. Jeg ved ikke, om der rent faktisk er noget mere sindssygt herover. Eller hvad der gemmer sig derovre. Men det ser ud som om, der måske er lidt mere land her. Og hvis jeg lige gør sådan der. Okay, min båd gik i stykker, den ramte sandet. Det er ikke verdens mest solide båd. Til gengæld, så har vi altså fundet nogle forbasser. Og så, hoja. Vent, er det den her version, hvor vi kan spamme? Vi kan spamme vores svær, venner. Det betyder, at vi bare kan gøre sådan her. Yes, man. Og så har vi faktisk allerede nok til en seng. En ting, vi lige har bemærket, som, eller jeg i hvert fald har bemærket, det er, at det her er den Minecraft-version før at fårene rent faktisk droppede kød. Det vil sige, at vi får intet ud af at dræbe de her får, når vi allerede har en seng. Så får vi bare ud. Men lad os prøve at fortsætte lidt herover i ørkenen. Jeg ved jo ikke, hvad vi kan forvente at finde herover. Og jeg ved heller ikke, om vi nogensinde får noget mad. Lige nu, der er vi faktisk virkelig. Nej, vi er faktisk ikke. Vi har ikke nogen problemer. Der er køer der. Der står køer i træerne. Vores bønder er blevet hørt. Der er rent faktisk dejlige namme-namme-namme-mamse lige her. Der er til gengæld også vilde eksplosioner til højre og venstre, og jeg aner ikke, hvad det betyder. Jeg er ked af det, ko. Men jeg er nødt til at lave dig til en bøffe-bøffe, ko. Jeg er ked af det. Men du skal også være en bøffe-bøffe. Sådan kan det gå. Er der noget hernede, vi må have? Lad os lige prøve at se. Der er lidt mørkt, og jeg kan faktisk ikke se så meget. Men det, jeg lige vil gøre, jeg vil lige samle noget cobblestone, så vi kan lave os en lille ovnerino. Rundt det lyn med også kul her. Nu blev der mørkt. Det er simpelthen, fordi jeg var i gang med at stege noget i ovnen her. Jeg skal lige give dem den der. Og så den her bagefter. Fordi så får vi altså lidt lys. Men vi kan rent faktisk også lave vores dejlige kul om til nogle fakler. Og ved hvad, det tror jeg faktisk, jeg gør. Fordi ellers så kommer det her til at blive en meget mørk mining-oplevelse. Nu da vi kun har én bøffe-bøffe tilbage, så lad os lige prøve at gå lidt længere ned den hule her. Nå, det var en kort hule. Okay. Er der flere køer, der kan blive til bøffe-bøffe her? Der er rent faktisk noget, der går ned der. Damn. Okay. Jeg kan høre, at der gemmer sig. Der er jeg. Vent. Vi skal ikke tale for højt, fordi så kan den høre det. Tag den, go. Tag den. Hvor mange bøffe-bøffe fik vi? Vi fik to bøffe-bøffe. Lad os lige prøve at se. Er der flere køer, der kan blive bøffe-bøffe her? Jeg kunne høre. Ja. Lad os håbe, du giver noget. Også to bøffe-bøffe. Måske endda tre bøffe-bøffe. Nu gav én bøffe-bøffe. Anyways, som I kan se her, så er der altså noget vand, der går ned her. Og jeg kunne godt tænke mig at se, om der gemmer sig noget rigtig guffe hernede. Lad os prøve at se en gang. Der er rent faktisk en ore, jeg ikke udenbart kan genkende. Skal vi prøve at se, hvad det er for noget? Magnesium ore. Okay. Grunden til, at der er lidt specielle sådan ores hernede, det er fordi, vi jo spiller den her version med den her kæmpe titanboss. Og
der er jo altså forskellige ting, man kan lave, når den her titanboss er her. Man kan altid lave noget bedre armor, og der tror jeg, man bruger nogle af de her sådan, andre former for ressourcer. Måske magnesium. Okay, jeg kan høre, der er skeletter ud over det hele. Og der er det jo alt det her jern, det er super handy. Fordi så kan vi altså få lavet noget dejligt, dejligt armor. Okay, jeg synes godt nok, at jeg bliver larmet med de skeletter der. Jeg tror lige, jeg sætter den der. Nu går vi i gang med at smelte det her. Jeg kan bare høre, der er et skelet, der går fuldstændig agurk. Og den her sådan, jernlomme, den bliver bare ved og ved simpelthen. Hvad der også bliver ved, det er det der skelet. Jeg ved ikke, om den er simpelthen i gang med at fjerne samtlige sine ribben. For at gøre mig forskrækket eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Men prøv at se her, den bliver bare ved og ved og ved og ved. Har jeg jinxet den? Det kan godt være, jeg har jinxet den lidt. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har set så stor en jern, en stor jernår som den her. Jeg har aldrig nogensinde set så meget som det her. Men det betyder altså også, at vi kan få et fuldt sæt jernarmor. Det er jeg ret sikker på. Nå, men mens vi ligesom hører på den her skeletmelodi, så lad os da komme i gang med at lave noget armor. Der er simpelthen der er godt nyt for os her, fordi vi har allerede to stykker armor. To stykker armor. Og jeg er rimelig sikker på, at vi nok skal komme til at få lavet et fuldt sæt. Er det bare mig, eller er den der edderkop sådan rimelig sindssyg? Hvordan rammer den mig herfra? Og i det mindste, så kan jeg få alt det her sådan jern, der er her. Hvad sagde jeg? Oh my god. Hvordan rammer den mig? Der er en ting, vi nok bliver nødt til ligesom at snakke om. Det er, hvis man går ind i options og ser herop, så står der sværhedsgraden annihilation mode. Det betyder udryddelsesmode. Så det tegner jo ikke godt for vores overlevelse. Det gør det altså ikke. Jeg kan slet ikke komme hen til den. Det er lidt det, der er problemet lige nu. Den er fuldstændig slukket oven i roen, den. Jeg kan slet ikke komme derhen. Hvis jeg står her. Okay. Okay, slap af. Prøv at høre. Det bliver nødt til at slappe af med det der. Det kan vi simpelthen ikke have i det der. Hvad nu, hvis jeg lige graver lidt ned her? Hvad er det der for noget? Venner. Der tror jeg simpelthen, vi bliver nødt til at gøre sådan her. Obliteration mode. Wimp mode. Ja, ved du, jeg tager lige wimp mode. Jeg er simpelthen nødt til at kunne komme hen til mine ting, og så må vi sætte den på noget andet bagefter. Prøv at se, fik vi den der? Hvad er det for noget, det der? Det er bly, simpelthen. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge bly til. Men nu har jeg mig i hvert fald et par bukser. Og jeg tænker, lige snart vi kommer ud herfra, så bliver vi nok nødt til at sætte den tilbage på en sværhedsgrad, som er der. Altså en gang. Vi laver et svær. Det bliver vi nødt til. Vi skal have et bedre svær. Og så kunne vi også godt lige bruge nogle af de her sådan, jernår på at få en lille iron pickaxe. Sådan, og så behøver vi ikke smelte resten lige nu, fordi vi har et fuldt sæt armor lige nu. Så kan vi bare tage resten med. Lad os prøve at se, kan vi komme op en gang uden at blive fuldstændig slået til plukfisk her? Vi er simpelthen op igen, og der er kommet en ny ko, ved I hvad? Det er simpelthen fantastisk. Sådan, ko, det er godt. Jeg skal bruge jer til bøffe bøffe. Flere bøffe bøffe. Okay, det vi kunne gøre, vi kunne lige sætte sengen. Og så burde vi have sat vores respawn point. Det vi gør nu, det er, at vi rent faktisk ændrer sværhedsgraden til death mode. Annihilation mode. Okay, så nu er den på annihilation mode. Og lige så snart vi gjorde det, så spawnede der altså noget derovre. Prøv at se. Prøv lige at se her. Hvad i alverden er det der? Se, det spawner bare fuldstændig vanvittigt derude med ting og sager. Jeg tror lige, jeg sover en gang. Det betyder også, at alle de der, de er der sådan set stadig. Og det står nede med lyn og alt muligt. Det her, det er fuldstændig tosset oven i roen. Men det, jeg tænker mig at gøre, er, at jeg lige tænker mig at stege nogle bøffer. Så fortsætter vi vores rejse en lille bit smule ud i ørkenen. Okay, kunne du larme lidt mere, eller hvad? Okay, altså så, jeg kan overhovedet ikke sige noget, eller hvad? Prøv at se her. Der er ondt af lyn med bare torden over det hele. Hvad sker der, mand? Ja, det bliver bare ved og ved og ved. Det stopper aldrig. Det er forfærdeligt. Here we go. Så fortsætter vi, og jeg ved ikke, hvad der skete den vej der, andet end at der var mange lyn. Så vi må håbe på det bedste. Indtil videre. Åh nej, hvad se det der? Det ligner en grav. Åh nej. Det er naturligt genereret. Okay, jeg ved ikke rigtigt, hvad vi skal forvente af det her. Men indtil videre skulle jeg til at sige, at der ikke var... noget mistænksom, men der er altså en iron golem der. Okay. Jeg vil gerne lov at sige, at jeg har ikke spawnet den.
Jamen, jeg skal nok fortælle, hvis jeg har spawnet noget, men det der, jeg har ikke spawnet den der. Og lidt i tvivl om, hvordan de fungerer. Lad os lige prøve at se. Nå, der er flere af dem. Okay. Så vi har en her. Ja. Der var på et tidspunkt, så kunne man gøre sådan her. Så kunne man stille sig her. Lad os prøve at se. 1, 2, 3. Så kunne man gøre sådan der, ikke? Og så kunne den ikke ramme en herfra. Ja. Og så kunne man simpelthen farme deres iron ingots. Så kunne man gøre sådan. Okay, jeg har så ikke lige taget højt for, at den stod på den blok. Åh, nej. Men sådan kan man gøre. Så kom herover, champ. Kom herover. Kom der herover, ikke? Så kom der herover. Jeg skal komme til dig. God dang it. Ja, så kom der herover, Bassemann. Den er godt nok meget liv, den der. Bare prøv at se. Den tager slet ikke noget. Ligner slet ikke, den tager skade. Jesus Christ, det er farligt, det her. Kom her, kom her, Bassemann. Det der er i den her, i det her med titan iron golem, der er rent faktisk noget, der hedder en supercharged iron golem. Og jeg kunne godt forestille mig, at det der var en supercharged iron golem, fordi prøv at se, den har jo slet ikke taget damage. Eller man kan i hvert fald ikke se det på den. Det kan man ikke. Okay. Men jeg vælger at komme ned her. Skal vi lige prøve at se, hvor meget sådan en giver damage, hvis den... Okay, så den slår forholdsvis hårdt, vil jeg sige. Det gør den altså. Det gør den. Der er slet ikke noget der. Ved du hvad? Jeg tror ikke, vi to skal være venner alligevel. Her havde man bare arrangeret sådan en venlig gang høvdingebold. Og så prøver han bare at slå mig ihjel. Det ser ud som om, at ørknerne, der spawner altså iron golems. Okay, de er i hvert fald sådan lidt over det hele. Det jeg tænker, vi kan gøre, det er, at vi kan sætte vores spawn point et sted her, ikke? Muligvis grave ind her. Vi kan også bare sætte det her, det er måske ligegyldigt. Og så hopper vi simpelthen i kreativ mode, og så prøver vi at spawne denne hersens titan iron golem. Okay, venner, jeg har lige læst mig til, hvordan man kan få den her frem. Udover selvfølgelig at spawne den, ikke også, så er der et bestemt ting, man kan bruge på en iron golem. Sådan en der. Growth serum kan man bruge. Og den her kan man altså bruge på en helt normal iron golem, eller en supercharged iron golem. Og det den gør, det er, at den får den altså til at vokse. Jeg aner ikke, hvor hurtigt det kommer til at vokse, men jeg er da spændt på at finde ud af det. Okay. What? Så blev vi bare fuldstændig flækket. Den var så stor, at den også smadrede min seng, og vi blev one-shottet. Jeg tror, hvis vi skal have en chance for overhovedet at komme i nærheden af den der Ultima Iron Golem, så bliver vi nok nødt til at bruge noget af det armor, der rent faktisk er for det her mod. Så der er nogle forskellige svær. Jeg prøver bare at tage et svær. Men der er også de her over Optima Axe. Den kan vi prøve at tage. Og så er der en Optima Blade. De er så store. Prøv at se. Oh my god. Jeg kom til at højreklikke på den her, og lige nu, der er så sket et eller andet. Prøv at se. Jeg kom til at vejret blev dårligt og alt muligt. Det vi lige gør nu. Jeg tager lige det her iron arm, eller lige det her armor på. Tager de her på hotbaren her. Dagens mega meget klar elefant er Bent Guldberg, som skriver, elsker dine videoer, jeg elsker de så gode og sjove, mega seje, elsker dem. Du får altså et hjerte herfra. Tusind tak. Jeg ved ikke, om det er, du bruger din egen konto, men i hvert fald, Bent er dagens mega meget klar elefant. Det, der sker lige nu, det er jeg ikke helt med på, hvad er, om det er det her armor, jeg har, eller hvad der sker. Jeg prøver altså lige at flyve væk en gang, og så prøver at komme over til der, hvor Ultima Iron Golem Titanen er. Okay, lad os prøve at se, om vi kan finde bossen. Jeg er lidt i tvivl om, vi overhovedet kan finde den lige nu, men den burde altså være her et eller andet sted. Og lige nu kan I se, det armor, vi har på, det gør altså et eller andet ved os. Det er godt, at vi flyver lige nu, men der vælter altså ting frem og tilbage, højre og venstre, ud over det her. Okay, der laggede det lidt der. Hvor er den her sådan Iron, Ultima Iron Golem blevet af? Var det herovre? Jeg tror, det var herovre, vi spawnede den et sted. Der er også spawnet en anden boss der. Prøv at se den. En kæmpe silverfish. Okay, jeg vil jo bare kæmpe. Prøv her, jeg vil jo bare kæmpe mod den der Iron Golem. Jeg tror, vi bliver nødt til at sætte den på Wimp Mode. Se om ting forsvinder. Tydser om ting er forsvundet. Den er derovre. Den er derovre nu. Det vi lige nu gør, det er, at vi flyver herover en gang, venner. Nu skal I se, at vi flyver lige herover. Så tager vi det her armor på. Lad os lige prøve at tage det på en gang. Sådan her. Og så sætte vores game mode til helt normalt. Lad os se. Kan vi overleve det overhovedet? Okay. Okay, nu vi... Prøv at se her.
Hvor meget liv vi har. Vi har så meget liv, at det ikke kan være på skærmen. Kan vi det mindste komme over til Iron Golem? Det er da fuldstændig sindssygt. Kan jeg overhovedet slå på den? Prøv at se. Jesus Christ, man. Kan vi gøre noget? Kan jeg slå på den? Slår jeg på den lige nu? Jeg må være helt ærlig at sige, at jeg har ingen anelse om, hvad der rent faktisk sker her. Kan jeg slå sådan her? Okay, det er et stort kaos, det her. Oh, vent. Kan det der noget? Så jeg kan holde sværet sådan lidt inde. Og så kan jeg kaste på den, ser det ud til. Så prøv at se, holder det inde. Jeg vil ønske, at jeg kunne gemme de der hjerter lige nu, men de... Hvad sker der, mand? Det er det mest sindssygt nogensinde. Jeg vil jo bare kæmpe mod den her. Okay, det her svær, det er måske lidt mere sindssygt, end jeg lige havde troet. Jeg må være helt ærlig og sige, jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Skal vi lige prøve? Se, prøv at se. Det er, hvad der sker lige nu. Det er, hvad jeg ser lige nu. Åh, nej. Så jeg har prøvet at tage en bue i stedet for. Se, om den kan et eller andet. Jeg ved ikke, om den kan ramme den her kæmpe. Der er tydeligvis noget galt. Prøv at se. Åh, nej. Vi kan simpelthen ikke komme i nærheden af den. Jeg tror simpelthen, vi er nødt til at sige, at det her armor, det kan vi bare ikke have på. Fordi når vi lige har det her armor på, så udlægger det simpelthen hele verden. Men hvis vi bare prøver at skyde den her fra afstand, kan vi det? Det ser også ud som om, at den der silverfish, den rent faktisk kæmper mod den anden. Skal vi prøve at se, om vi kan fjerne silverfishen? Prøv at se! Jeg har prøvet at tage det her svær for at se, om det kan gøre noget på den. Hvad sker der, mand? Jeg ved det ikke helt. Det ser ud som om, at tingene er en lille smule bugt lige nu. Kan vi fjerne den her ned? Lad os prøve at se, om vi kan slå på den. Jeg ved godt, vi er kreative lige nu, men lige snart jeg går i survival, så går alting bare fuldstændig amok. Den ser fuldstændig sindssyg ud, den her. Prøv at se. Lige nu har vi altså også, jeg ved ikke, hvor mange Iron Golems, der kæmper mod den her. Kan vi i det mindste skyde på den, på den her? Jeg ved ikke, om det er fordi, der er de her små grønne nogen, vi skal ramme. Jeg må indrømme, at jeg har meget svært ved at finde ud af det. Okay, det synes som om, jeg kan ramme den med det her svær nu. Sådan. Vi har fået den her Omega Fishen er væk. Omega Fish er væk. Og betyder det, at vi kan få lov til at bare slå på den her nu? You died. Okay. Ultima Iron Golem Titan er så sindssyg, at selv ikke kreativ kan man overleve. Lige nu har jeg prøvet at tage et dårligere sæt armor på. Bare lige for at finde ud af, om det kan gøre, at jeg rent faktisk kan overleve. I kan se, det er det her Absence Helmet. Det giver altså en god række ekstra liv. Og det ser ikke ud som om, det er så sindssygt et armorsæt, som det vi havde på før, som smadrede hele verden altså. Lad os prøve at flyve over mod Ultima Iron Golem Titanen. Det her, det er det største kaos, jeg nogensinde har set. Prøv at se, mand. Den er jo fuldstændig sindssygt stor. Okay. Der døde vi igen. Jeg tror simpelthen, at vi er nødt til at konkludere, at vi muligvis ikke kan slå den der ihjel. Kan jeg selvfølgelig prøve med det her armor igen og håbe på det bedste. Jeg ved ikke helt, om vi kan overleve med det armor. Jeg har prøvet at tage en økse og en hoe, fordi de har altså også fuldstændig absurde mængder af damage. Er det bare mig, eller er der noget galt med den der? Prøv lige at se, den der zombie. Er det en titan zombie? Wow, prøv lige at se den engang. Prøv lige at se den. Jeg tror, den døde, da jeg kom i nærheden. Det ser også ud, som om at mit armor rent faktisk suger mobs, tisser og slår dem ihjel. Jeg skal ikke kunne sige det. Men det ser sådan ud. Prøv at se. Prøv at se her. Lige snart de kommer i nærheden af mig, så bliver de slået ihjel. Dang. Kan det også ske med titan golem? Det, der sker jo, det er, at der kommer en sindssygt mange blocks, og jeg kan slet ikke se noget. Det er lidt mit problem. Okay, selvom vi havde det der mega sindssyge armor på, så flækkede Ultima Iron Golem Titanen os altså. Jeg håber, I nåede videoen, hvis I gjorde mig gerne like den, og så håber jeg helt vildt meget, at vi ses i en af de andre videoer, som kommer frem på skærmen. Lige her. Vel, den der, ikke også?